Vores rolle i FM-Cup, det er at bygge et modular link framework, som vi kalder det, som gør det muligt at lave rapid prototyping på systeminstallationer med mobile servicerobotter. Så vi kigger både på den mekaniske modularitet, den hardware-mæssige sådan elektriske modularitet og software-modulariteten. Vi udvikler simpelthen nogle komponenter, som gør, at vi kan tage sådan et setup, der gør en mobilrobot i stand til at udføre en arbejdsopgave, og så flytte den over på en anden mobilrobot, og så udføre den samme opgave. Det, jeg synes, der fungerer rigtig godt i det her setup, det er eksemplet på vores interaktionskomponenter. Altså, vi kan se, at vi bruger vores trådløse knapper til at tilkalde robotten med. Vi bruger vores døråbningsmodul til at få åbnet døren med. Vi bruger vores docking og alignment modul til at få alignet robotten op imod containeren, hvorefter vi kører afsted med den. Mobile robotter er rigtig interessante, fordi de flytter noget. Og hele det her med at flytte noget, logistikprocessen, er den største ikke-værdiskabende proces overhovedet. Så kan vi sætte robotter ind til at hjælpe med det, så har vi altså nogle rigtig store gevinster at hente. Min vision er, at vi inden for en ganske kort årrække får rigtig mange af de her små mobile logistikplatforme ud at køre. Og det er de små platforme, som er nemme at integrere i applikationsscenarier, fordi de ikke kræver nogen installation i omgivelserne. Det er nemt at programmere dem, de er sikre, og der findes i dag en del leverandører på markedet, som vil gøre det muligt. Så jeg ser gerne om ganske få år, at vi har sådan nogle platforme ude i alle ender af industrien, servicesektoren og sundhedssektoren, hvor de kan køre rundt og gøre nytte.